sennep over det hele. Nej, men man kan heller ikke kalde det inklusion. Så noget må du have for. Er du noget for med nogen? Men nogen lige frem. Ja. Hvis man er følelseskold, kan man ikke være inklusion. Jo, så handler det om følelser. Hvad så, Morten? Skal der ikke mere dressing på din pølse? Følelseskold. Nu er der skubbet ind i et varmt brød. Hvis man er impulsiv, kan man godt være... Zoom ind på materiale og på musikken. Det kan man da sagtens. Jeg beslutter lige nu, at... Bare roligt. Det er et fantastisk tip. Men det gør jeg ikke. Nej, så er man beregnet. Jeg har ikke holdt det her skide kamera på telefonen stille. Det er regn. Nå, det er jo Jeg bliver nødt til at sige, Morten, du skal lige holde din arm lidt væk. Det er ligesom piger, der skal holde deres hår væk. så har man en dagsorden på vej. Jamen, min dagsorden er ikke sådan. Smid din løg på. Smid den på. Der er ingen af os, der kender den, så lidt skjult må den da være. Den er stor. Du kan bare finde mig til at spørgsmål, og så kan man sige, hvad er din dagsorden? Det var Morten. Ja, det var mig, undskyld. Ja, Monika. Kom nu lidt. Du skal tage det, Morten. Og se, hvor stor. Hov. Hvor stor den er. Ja. Det er den der strunk i brød. Lige nu lige at være ude. Den der ikke ud efter. Bare sådan musik der, mand. Mor, det her, det er faktisk det, der hedder Hot Dog Point of View. Er det hole in one eller sådan noget ude efter? Du putter den. Nu har vi set den. Det er meget smukt, det der. Sensuelt. Altså, jeg vil helst ikke sige seksuelt. Men nej, det er sensuelt. Er det god, Morten? Ja, det er god. Morten, han giver en hovedmund. Den er væk. Jeg skal tage mig munden bag.